Niels. Nej. Det er mig, der ikke var ved til Køgekon. Og blev nævnt. Og jeg blev nævnt. Tak, Thomas. Ja. Du nævnt. Det er faktisk ret skuffende. Jeg troede, det var BFF for livet. Jo, det er Thomas, du er så mærkelig. Hej. Nej. Hvad laver vi nu? Venter på sådan. Vi er på vej hjem. Vi er seje nu. Jeg er grim. Vi er seje nu, og vi har købt spillet. Thomas, hvad sker der? Horas hej med mad i munden. Vi skal sådan til at opdatere vores spil. Ja! Jeg har så gjort det, fordi jeg er sej. Ja, eller fordi du har net hjemme hos dig selv. Sjovt nok. Og så var han du er simpelthen så smuk. Og jeg skal spille Omega. Det skal du simpelthen, og vi andre skal spille Alpha Sapphire. Men det er mega cool, fordi at jeg fik et flame attack på, Cool Shop, fordi de ikke havde det, de havde lovet. Så jeg var nede i Steve Studio og købte det. Men jeg fik endelig Steel Edition. Me too! Det er fucking sej. Hej. Må vi se dit Plastic Edition? New on online battle. Scrub. Og vi kan lige åbne det, fordi der er faktisk også noget sejt inde i. Se. Wow, Primal Kyogre, Primal Groudon og kæmper mod hinanden. Yay. Alpha Sapphire, yay. Det er mega hype, det her. Vi hygger os. Det er den bedste dag nogensinde. Hvordan du optager hvad? Opdaterer. Har du været inde på e-shoppen? Ja, han har været inde nu. Nej, okay. Gå på ud. Jo. Det er den der. Jeg kan ikke bare købe det herinde, det bliver mega dumt. Rod. Wow. Det gør jeg. Wow. Okay. Vi kommer ind. Hvad? Det gør jeg. Så skriv i søgefeltet Pokémon Omega Ruby. Jeg har halvvejs med update. Coolness. Jeg er færdig. Jeg kan komme på Twitter. Yay, og til mig. Og til Tom. Ja. Men vi tjekker ind lidt senere. Farvel. Sig farvel. Vi ses. Og hvad laver du så, Thomas? Danser. Hvad er det, vi hører, Niels? Vi hører Roxannes. Er det du? Jeg føler mig meget klemt op af en mur. Thomas! Så har vi lige lidt episk dans fra Thomas og Niels. Det er billedet af Niels ansigt. Og så ser vi lige... Fester vi. Ja, det gør vi. Og så Niels igen. Og så Thomas igen. Og tager hvad er det her? Det er Silver Edition! Så du stille, så vi kan se det. Men... Ja, vi har set den lige før. Men den er vigtig, de her. Og så har vi Thomas skid i plastik. Det var sådan nu, hvor du købte din phone, hva'? Jeg tror, det er fint. Kender du det der, hvor du sidder og spiller Pokémon, og du ikke rigtig ved, hvad du skal lave? Så har jeg her 5 tips til, hvad du kan lave i dit Pokémon-spil. Så nu ved du det, og så håber jeg, at det hjælper dig. Hvad skal ske nu, Thomas? De skal give Oscar autograf. Ja, der er mørkt. Næsten for mørkt. Det her, vi skal sove, bliver det ikke hyggeligt? Det er sådan, den er. Jeg får en ven på besøg lige om lidt. Nå ja. Ja. Fantastisk, du kan huske det. Okay, vil du ikke lige holde kameraet?
Jo. Okay, tak. Det er fordi, Skal jeg filme det? Ja, Nå, den filmer. filmer. Det er fordi, at til KoyoCon, der bedte Oscar os om at skaffe Lasse Hattens autograf. Og så har vi for sjovt fortalt ham, at vi ikke har fået den skaffet til ham. Og så blev han rigtig, rigtig sur. Så nu glæder jeg mig til at give den til ham. Oscar. Ja, hvor? Der er noget mig og Thomas, der gerne vil give dig i lang tid. Det kommer også til at finde noget, jeg finder på at give mig. Det er det her billede af en 16. Er du glad? Ja. Hvad er det? Du prøver min den. Det kan jeg ikke. Okay. Du skal mime den. Mime den. Mime den mere. Du ser, hvad der er på bagsiden. Ja. Lasse med hans autograf. Oh my god. Selv tak! Nej. Tak. Selv tak. Yay. Det var faktisk Thomas, der Er du ikke glad nu? Jeg var gad ikke Er du ikke glad nu, Oscar? Jo, tak. Jeg elsker dig, Tom. Ja, du elsker mig. Hvor snilt. Så vil løg for mig, det kan jeg ikke lide. Jeg overrasker dig aldrig igen. Hvorfor ikke? Jeg giver... Thomas, hvorfor danser du? Fordi det er den bedste symfoni nogensinde. Nej, det er fordi, der skal ske noget nu. Der skal ske noget vildt nu. Ja, vi gentager succesen fra KoyoCon First taste. med Thomas. Hvad hedder du til efternavn? Gravgaard Andersen. Ja. Virkelig en pornonovelle. Thomas anser byttet, nyder det på sin krop, anser det og gnider det mod hans mave. Og op igen, og ned igen, og op igen, og ned igen, og op igen. Og nu er han ved at være klar, efter han har stablen på sit hoved. Balanceringen af den gode sans, inden man skal smage noget. Han er fantastisk, han er fænomenal. Det er den fantastiske Thomas. Og nu vil han smage på den. Er han klar? Skulle have haft noget virkelig dramatisk musik ind over det der. Det er Pokémon Symfoniorkester, der spiller i baggrunden på Hvad for en farve regner du med, at det her har? Rød. Ej, er du skuffet? Er du skuffet? Det ligner vand. Allerede fra starten af går det ikke særlig godt. Det ligner vand. Det ligner seriøst vand. Det ligner seriøst vand. Er du klar, Thomsen? Det er det. Niels, det her skal også smage. Det er også first taste for mig, det er. Jeg har aldrig smagt det her mærkelige staves. Hvad synes du? Det smager det godt, Thomas. Hvad synes han? Smør. Fantastisk. Og så den fuldendte Thomas. Endnu en fantastisk first taste. Tak, Thomas. Endnu en first taste. Nu med Oscar. Den mest nederen person, den super spændende kommentator. Oscar nu bare. Det lyder som om vi tvang dig til at sige det. Men lad det ikke smage på den. Nå, nu smager du på det. Det var så first taste. Hvordan smager det? Det smager ikke godt. I hvert fald skal æblecider. Det smager æblecider. Det er Nicoline. Eksotisk sodavand med. Eksotisk sodavand, som smager af Og der er en på, æblecider. og der er en på Grenå, der snakker sådan her. Han er så antidramatisk. Han snakker seriøst sådan her. Hej og velkommen til Den Levende Pokédex med Thomas Andersen. Her er en slak. Her er en Pushmana. Her er en Wurmbo. Her er en Shroomies. Her er en Silcoon. Her er en Ditto. Jeg er ingenting. Så hvis du ikke har set de her Pokémoner i virkeligheden før, så har du det nu. Tak, Thomas. Atter en gang. Jeg ved det.
Hvad er klokken, Thomas? Den er 2 sekunder. Nej, jeg ved det godt. Den er 7 minutter over 1. Den er 1:06 29. november 2014. Flot. Hvad laver du? Spiller Pokémon Omega Ruby. Ja. Det er mega sejt, den scene der. Er du allerede kommet til den? Ja. Er det ikke spændende? Yes. Og hvad laver Oscar herovre? Jeg sidder ikke og klar til det museum. Det vil jeg ikke spoil. Nej, så bliver man kigge på kameraet. Det var det til Markov, kunne jeg se. Og jeg sidder herovre. Og er i gang med den samme grot, som Oscar han også er i gang med. Jeg er lige klar. For et par timer siden. Ja, hold din mund. Jeg brusher igennem. Ja, præcis. Hvilket er nederen. Mhm. Det er rigtig nederen. Fordi jeg skal vente på at kæmpe på det med eftergiven. Ja. Vi vil opdatere på denne fantastiske partyaften, som natten forløber. Farvel for nu. Sådan her føler jeg mig lige nu. Det er rigtig godt. Ja, så er vi tilbage. Siger man det måske var Niels? Nej, man skal da lige have det der spændende noget med Thomas som hoster. Hvis jeg ikke havde misset, så havde jeg så meget vundet den kamp, og det ved du også godt. Ja, men jeg er stadig besejret. Er du kommet langt nu? Ja. Prøv at vente. Vi har lige brug for noget lys. Du er så mørk nede i det hjørne der. Hvor langt er han kommet? Jeg er kommet til Contest Spectacular! Wow! Jeg er lige bundet. Ja. Og hvem var det, der sagde, det var noget lort, og det ikke kunne bruges til en skid? Ja, det gjorde du, og så vandt du alligevel. Jeg vandt med en tailor, der kun kunne coolene. Så nu er det en swell over endnu coolere. I var, Thomas? Og I får 1000 kroner, hvis I ved, hvad jeg snakker om. Hvad er klokken egentlig? Den er... 2:30. Ikke mere? Nej. Party! Ja, det er Niels, der endelig skal kæmpe mod May. Fordi sidste gang han spillede Sapphire Ja, der tabte jeg. Der tabte jeg den her kamp. mange gange. Fordi Niels var ikke særlig god. Tak. Det var sødt sagt. det var Rent det. sagt var det stort. Men det er han måske nu. Det får vi at se. Rent nu sagt prøver Oscar at spille smart, men det tør han ikke at være. Nu så skal det blive spændende at se, om Niels kan klare udfordringen. følg med nu. Klip. Jeg tror ikke, at der er nogen, der synes, det er spændende, hvis vi skal være helt ærlige. Jeg synes, det er spændende. Jeg tror simpelthen, det er meget spændende. Jeg tror, Thomas, hvis du en dag... Der er en kombos med. Du kan irritere mig noget så grænseløst. Du kan kun til. Jeg kom også med nogle fighting type. Ja. Jeg er så dårlig til det her spil. Det ved jeg ikke. Yeah. Hvad er klokken nu? Den er... Yeah, og vi spiller stadigvæk Pokémon. Klokken 7, ja. Skal vi ikke snart rydde op her, og så gå om på? Så kan vi sidde deroppe og spille. Nå, mis. Jeg har spillet i 7 timer og 26 minutter. Du har spillet et minut mere end mig, Thomas. Yay. Hygger vi os. Godt, det så helt chokeret ud, dengang der startede videoen. Det er det sygeste, jeg har gjort. Hvad mener du? Det er det sygeste, jeg har gjort. Det er da fantastisk. Hun så Gud på en cykel og kørte i cyberspace. Mm-hmm. Og klokken den er næsten 5. 5. Og vi har ikke sovet siden en 7 morges. Og man kan næsten ikke se det. Ah. Jeg har stadig waiting.